Nej, jeg synes det ikke. Det synes du helt vildt. Jeg er lige tilbage efter en dejlig dag på vandet, sammen med 7. klasserne fra Rødby Friskole. Vi har haft en skøn dag sammen. Vi har ikke fanget nogen fisk, men vi har alligevel haft det hyggeligt. Og nu slutter vi dagen af med at få en is og sige pænt på hinanden. Og tak for det, fordi vi havde sådan en hyggelig dag.